Der sidder sådan nogle duber her, som der skulle ind i nogle gummi, hvad hedder det, en gummibøs her. Men de knækker af her, så den sidder ikke så godt, som den har gjort. Det jeg har tænkt mig at gøre ved det, det er at vi bruge de her små, jeg satte sådan nogle små magneter her fast på en spændeskive. Og så vil jeg have spændeskiven til at sidde her og holde. Og herop. Og så vil jeg lime dem her fast inde i, i kåben. Jeg har allerede gjort det her med et sidepanel, og det fungerer faktisk rigtig fint. Men nu vil jeg lige vise, hvordan jeg har gjort. Det første jeg gør her, det er lige sætter noget maletape på. Og så sætter jeg skiven fast her. Og så skal man lige prøve at dreje det sådan, se om der er en eller anden måde, den sidder bedst på. Det ser faktisk rigtig fint der, fordi hvis det er, der er lidt ujævn i overfladen. Grunden til at sætte tapen på her, det er fordi vi skal til at lege med aldir om lidt. Og så får jeg ikke at få den lige fast til tanken. Det hele. Jeg ved ikke om det kan lade sig gøre, men så er jeg i hvert fald sikker på, at det ikke går vel nu. Den sidder der. Så det næste, der skal ske, det er her, hvor duberne har siddet. Det skal jeg simpelthen have slevet ned. Her, der kan jeg sådan set nøjes med bare lige at slive med noget groft sandpapir, så jeg får malingen væk. Her, der er nødt til lige at fjerne det her. Og der har jeg sådan en dremel, jeg lige tager det med. Og hvis man ikke har det, så kan man gøre det lidt forsigtigt med en vinkelsliver. Men det vil jeg lige få gjort. Så nu har jeg så fået slæben det godt og grundigt her. Så det jeg gør nu. Nu prøver jeg lige at sætte kåben løsligt ned her. For lige at få en fornemmelse af, om hvordan det passer. Og se når jeg presser her. Det er mere det, at der ikke er for langt ind. Sådan at vi for eksempel har flere millimeter og luft herinde bagved, fordi så kunne det godt være, at man lige skulle lægge en skive ekstra imellem for at få det ud. Men det ser ud som om, at det er rimeligt, det her. Så nu skal vi se lige om lidt, men vi skal lige forberede lidt mere her. Ja, det er ikke noget bøvl det her, men jeg burde måske pille styrtbollen af der, men det gider jeg også ikke. Så det jeg vil lave nu. Nu lige at tabe sådan en form for tagrende op her. Og det er fordi jeg er begyndt at have lim på her, så du løber nedad. Det er ikke fordi jeg er nervøs for at komme på motorcykel, det er sådan set egentlig ligeglad med. Det er mere for at det ikke skal løbe væk, og jeg skal efter flere gange. Fordi det jeg skal have gjort nu her, det er at vi skal have så meget aldit ind bagved, at vi får til at hænge nogenlunde. Og det var da en dårlig malerulle den der. At vi får til at hænge nogenlunde, sådan at det hænger fast. Det behøver sikkert sidde rigtig godt fast, men bare det sidder fast, sådan at vi kan pille kåben af og få en og så kan efter lige en bagefter. Nu er en god plads og lidt her, fører vi lige på her. Jeg fører på oppe i toppen her, fordi det vil løbe uanset hvad.
var over ved at overveje, at man skulle pille tanken af, og så lægge den om på siden. Tømme for benzin og lægge den om på siden. Men jeg blev enig med mig selv om, at det blev noget rod. Fordi vi skal have kåben til at line op herovre. Så nu ryger kåben så ned på plads her. Og der skal man så lige passe på, at man ikke får det her tvært ud over det hele. Så har jeg sådan en super fastgøringssystem her, der har siddet nogle gummipropper her engang. Det er simpelthen blevet knust på tidens løb. Nu bruger det her system her. Det er utroligt servicevenligt og lynhurtigt at skille af, og det sidder der rigtig fint, og det, hvis man vælger sådan noget, så det er ikke noget med, at det flår det hele i stykker. Så nu sidder det, som det skal være. Så skal vi så have kåben ind her, hvor den skal sidde. Det kan godt være, at jeg lige skulle hente noget her. Øjeblik! Så er sgu ikke for godt der. Men skal nok bare lige holde lidt. Jeg kunne godt trænge til lidt pres op inden nok, så man ikke kan, hvad det gør her. Ikke rigtig en hul. Nå. Nå, hvis det er der skulle til. Så skal det have lov at sidde, indtil epoxyen er tør, og så kan vi så bare håbe på, at, der ligger nok epoxy inde bagved, til at få det fyldt ud, sådan at magneterne og skiverne de sidder fast på kåben allerede nu. Ellers så må vi give det en tur mere bagefter. Men nu skal det lige have lov at tørre. Her har vi så den færdige her. Så skal vi have fyldt noget mere haldit på her. Man ser, der er sådan fyldt rimelig godt op her omkring, men vi skal lige have lidt mere ned bagved her. Her, det er den, der sidder i toppen heroppe. Der er faktisk så langt ind imellem kåbe og hvad hedder det, tank, at og her er et andet system. Så tager jeg sådan en bold her. Og så modtryk på den anden side, og så er tanken her, og så har jeg kunnet justere her. Så de bogstaver, der er her, dem har jeg lige slevet ren. Og det gør faktisk, at med kun tre magneter her, jeg har limet dem her. Hvis jeg sætter den fast her, og ser, hvordan hele motorcyklen kan give sig. Jeg skal lige sige, at den står kun på selv at støtte foden, men alligevel. Og det gør nu, at det her det er justeret op. Jeg har været ved at fjerne en hel masse mere plastik her, for at kunne komme ind bagved og justere. Så nu er det sådan set bare lige at lime den her fast. Så det er det næste, der skal ske. Så er det for lov at tørre lidt. Så nu er det spændende at se. Jeg er lige nok inde bagved. Så jeg lige holde den her, og ligesom hjælpe den. Det er her. Sådan der. Den sidder faktisk rigtig fint der. Men der skal selvfølgelig lige noget mere, hvad hedder det, epoxy ned, eller holdit ned omkring her. Så det er faktisk rigtig fint. Så nu skal vi så have fyldt ind, altså den er limet her. Og her. Og så skal vi så fylde op her ind under.
Det er så godt for at holde lidt styr på og lige den her, for den er en løve. Der er et taper her. Så får den lige noget tape her. Sådan der. Og så kan vi blande det lige med. Se, det er lidt stift nu her. Nu ligger jeg bare ned i her. Jeg har et hul i midten af skiven der jo. Så skal det nok stille og roligt lave det ned, hvor det skal være, og få fyldt ud dernede. Der er så kommet noget på oversiden af magneterne. Det skal jeg så lige have slevet rent bagefter, når vi er færdige. Så når vi stadigvæk har den her plane overflade. Det kunne da godt være, det var lige stift nok nu alligevel, at vi måske lige skulle hjælpe det lidt. Så løber det lidt nemmere, men det her er også lidt hurtigere, så man får lidt mindre arbejdstid. Så det er jo noget bedre. Så jeg vil godt blande en lille portion mere. Så den pind, jeg bruger til at røre med her, det er sådan en grill spyd. Der kan man købe den helt stak, for de koster ingen penge. Altså, det er altså lige stift nok nu, så vi giver lige lidt varme. Det er ikke forår herude i værkstedet endnu. Der skal ikke ret meget til for at varme op her. Og det skal vi nok efter et par gange det her. Jeg tror en enkelt gang mere. Vi skal lige op og have dækket helt, så det er plan med, hvad hedder det, magneter nok. Og så får den lige en gang, og lige sliver den på toppen til allersidst. Jeg tror, vi har en helt plan anlægsfad. Det er alfa og omega for at få en ordentlig vedhæftning på metallet med magneterne. Så skal du bare have lavet lov at tørre det der, og så skal lige have slæven der til sidst her. Det kan man lige gøre med en rystepusser. Og så er det sådan set det. Og så sidder kåben med magneter nu i stedet for. Så bliver vi færdige her. Kommer en magneter her og her. Så er det spændende at se, hvordan det sidder her. Sådan. Og så skal der selvfølgelig strips på heroppe. Men sådan. Tanken, at der her er jo lige det system. Det her, det her hul i tanken her, hvor proppen har siddet. Der er simpelthen sat sådan en spændt en bold i her. Ja, så er den her på gulvet. Hurra.